Alt for mange oplever udfordringer i arbejdsmiljøet, som giver fysiske eller psykiske overbelastninger. Det kan for eksempel være tunge løft, krænkende adfærd eller manglende balance i arbejdet. Det skal der tages hånd om. Det er arbejdsmarkedets parter blevet enige om i en forpligtende aftale. Derfor har vi etableret et besøgsteam, der står klar til at give en hjælpende hånd med at styrke arbejdsmiljøet hos jer. Vores besøgsteam lægger vægt på at få indgående kendskab til jeres arbejde og arbejdsmiljø og tager afsæt i jeres ambitioner, erfaringer og muligheder. Vi tilrettelægger forløb efter jeres behov til hele eller dele af jeres arbejdsplads. Vi viser en realistisk og overskuelig vej til forbedring, som I kan arbejde videre med i jeres hverdag. Se mere om besøgsteamet og jeres muligheder på arbejdsmiljøweb.dk. Og start processen allerede i dag. Arbejdsmiljø er nemlig noget, vi skal tage hånd om sammen.